Hej og velkommen. I dag skal vi spille noget, der hedder Pizza Place, hvor det gælder om, at man skal være et pizzeria og lave pizzaer, og så kan man købe sit eget hus og dekorere det. Så ja, Yep. mm. Og shit, der er nogle store huse udenfor. Coco Ja, og hold da op. den derovre. Men vi er også i et stort hus. Ja, det er vi. Det her, det er vores YouTuber-rum. Mm. Og jeg har lige købt det her hus, så det er helt tomt. Fordi jeg ikke har lavet Fedt. noget endnu. Men det skal jeg til her nu. Men jeg tror, det bliver et godt hus. Ja, det håber jeg. Har du spillet det her før? Eller sådan... Jeg ved, du har Jeg har spillet også før, spillet det. men sådan, har du spillet det meget, eller Nej, altså, det er lidt. lidt? Jeg er bare sådan lidt... jo, det er interessant at spille, men det er ikke lige sådan, hvad sådan favorit. Mm. Det har nok været en af mine Mm. favoritter. Jeg tænker, jeg vil sætte sådan en bar her. Det tænker jeg. Ja, så kan man købe ting og sager. Og så tænker jeg, Mm. her, det er der, hvor sådan DJ-sted skal være. Mm. Sådan her. Kan man godt komme derind, eller? Nej, det kan man ikke. Det er et hemmeligt sted. Man kan bare hoppe over. Det er ikke sådan nok meget sejt ud, gør det? Eller hvad? Det ser ikke meget sejt ud. Jo, det gør det. Jeg vil godt, så har man DJ her, og så har man en bar lige her. Jeg tænker måske nogle stole eller noget. Jeg tænkte sådan nogle sofaer, eller sådan lige her. Du ved, hvor man kan sidde og være social. Eller ja, måske borde. Måske det kan godt være, det er en bedre idé med borde egentlig. Og så, Jeg tror også. ja. Det ender med at blive sådan en hel restaurant. Så ved jeg ikke, om der skal, hvad hedder det, sofaer til det. Men det er fint, Jeg nok, tænker, så kan det er man lidt for meget. sidde. Ja. Bare. Hvad sagde du? Altså, jeg tror, det er en god idé lige at sætte en stol ved, så det bare ser sådan godt ud. Ja. Jeg ved bare ikke, om det er sådan, er det ikke lidt for restaurantagtigt? Mm. Nej, jeg tænker ikke. Jeg synes, det ser fint nok ud. Okay. Så er det jo meget fint. Hvad med en disco-kugle? Ja, de kommer her. Sådan der. Ja. Jeg glemte der lige noget. Ja, det er meget fedt. Er det ikke? Jo, det er det. Jeg får mig lige en idé. Mm. Okay, jeg tror, hvis vi lige rykker baren lidt, ikke? Og så, hvis vi gør det her større, kunne vi ikke lave en kæmpe scene? Eller måske det her, det er fint nok bare som DJ-sted. Men jeg kan godt Jeg lave, tænker, det er fint, at det er DJ. hvis man nu havde sådan et sted her, hvor man kunne spille musik. Mm. Ved ikke, eller hvad? Jeg tænker, det ser godt ud med nogle instrumenter. Ja, ikke? Der er ikke noget andet lys. Jeg kan i hvert fald sætte nogen her på i hvert fald. Den der lige der. Nej, der. Sådan lige
her. Og så tænker jeg her, så kommer sådan en kæmpe fed bar. Vil det Tænker ikke, jeg også. ja, det er ikke meget fedt med sådan en. Ja, det var det. Og her kan man kan rigtig komme til. Så skal den bare være lidt tættere ind. Men her er det... Er nok plads her? Eller hvad? Hvad? Er der sådan nok plads til at gå hen og købe ting? Ja, jeg tænker, det er nok plads. Okay. Hvad med ellers sådan noget? Og så sådan... Hvad skal baren? Eller hvad hedder sådan... Er det en bar eller feststed, eller... Vi kan kalde det for en barfest. Hvad skal den hedde? Stedet her. Den kunne hedde Mikkels Bar. Mikkels Bar. Ja. Her. Eller Den Gode Bar. Den gode bar. Det er ikke den dårlige bar, Ja. det er den gode bar. Ja. Ja. Og så er bare med at have en computer, så kan man stå og computerting. Og så mad kan man købe, og man kan købe Candy Flush. Og hvad man kan købe. Man kan også købe popcorn. Mm. Ja, og mad selvfølgelig. Masser af mad. Der skal måske være et bord herinde. Det kunne godt, når man lige holder en pause, så kunne man sætte sig. Det er for stort. Nå, det ved jeg ikke. Sådan her, det bruger jeg godt lide. Og så en stol her, så man kan sidde ned, mens man gør alt det der. Det er meget fint. Det ser godt ud, det her rum. Ja. Så har vi et festrum. Der er jo den der fest game mode ting der. Ja. Det kan vi ikke kan komme derind, og skal vi til stedet af og se hvad folk synes om det. Jeg føler vi skal have noget mere sådan Hvad for eksempel? sådan et skilt, hvor der står party room. Jeg tænker også en god idé, så kan man lige have det. Sådan lige her, så folk de kunne se, hvad der er derinde. Hvad fanden er det? Sådan der. Ja, det ser godt ud. Ja, det ser godt ud. Ja. Sådan her. Ja, vi har også nogen, der står lige uden for døren.
Eller rum, mere hus. Ja, hvad skal det næste så være? Jeg ved ikke sådan, hvor meget jeg skal sætte herude. Måske en sofa. Det er sådan, det er lidt sådan en lobby i det her. Ja. Og det skal op ovenpå. Okay. Og ved du, hvad vi skal have? Jeg ved ikke, om Hvad der er skal plads af det her. Er der plads her? Ja, det kunne man godt. Mm. Er det for stor, eller? Jeg kan også godt lide et andet Til rum. hvad? Vi laver et bowlingrum, hvor man bowler. Ja, det er en god idé. Det kunne vi for eksempel have noget i lobbyen. Lobbyen skal være et bowlingrum. Synes du det? Det kunne det sagtens være. Så går man bare ind, så kan man bowl. Show. Hvorfor er der... Nå, på den måde. Det er også lidt spærret af der. Fuck, det er lige et stort hus, jeg har. Et mega stort hus, du har. Jeg tror, det bliver derinde. Så der er bowlingrum herinde. Fedt, nu. En have. Hvad? Det er en fin have, du har. Tak. Mm. Ja, det er ikke meget fint. Jeg tror, det er. Hvad mere skal jeg have? Hvad mere skal være i bowlingrummet? Mm. Er det ovenpå? Er Ja. du nedenunder? Op ovenpå. Okay. Så helt ovenpå. Ikke helt ovenpå, ved vores film-youtuber-rum, der på den etage. Okay. Jeg ved ikke, om der skal være gulvtæp herinde. Ah. Bare med hvad farve. Nej, der er altid sådan noget. Det skal ikke bare være træ, egentlig. Det er svært at bedømme. Jeg tænker, at den her farve, den er fin nok til en bowling. Ja. Og så væggen. Hvad skal det der? Hvad Mm. farve? Også være træ, eller Ja, jeg tænker sådan lidt modstenagtigt, så. mursten? Jeg synes faktisk, Ja. det ser pisse godt ud, egentlig. Ja, det synes jeg også. Er det for meget med en bar til, eller er det sjovt bare med noget... Ja, det er nok lige lidt, det er lidt for meget med en bar. Vi har jo allerede en. Hvad med sådan en pejs, så? Det kan godt. Så måske nogle stole. Nej, ikke... Ja, så når man har. Når det var ens tur, så var det sidde med. Så den der, hvor man tager de der... De her bowling-ting på. Kan man se? Ja, Mhm. det synes jeg godt, man kan se. Ja. Triller foran bare heroppe, og så tager man den bare. Der er altid sådan noget, har jeg ikke sådan små ord. Jeg har sådan tynder. Jeg ved ikke. Det skulle nok være mere sådan et lidt større bord. Jeg ved ikke, om det er et for stort bord. Ja, det er det nok. Hvad er det her? Er det et bord? Jeg har en idé, hvis vi... Jeg skal bare lige finde, hvad bord igen. Bord. Hvor bor bordet? Bop. Bord.
Vi kan også gøre den her lige her. Nej, det kan vi ikke. Her. Og så... Mm. Jeg burde være den her. Så her. Ja. Her. Ja, det ser fint nok ud. Så kan man lige snakke, mens de andre bowler. Ja, jeg tænker, det... Sådan der. Mm. Så når man bowler, så der er altid, så får man slik og sådan nogle lækre ting. Jeg prøver at gøre det her lige. Nej, det er en lort. Okay, skal vi, er rummet færdigt, eller skal vi have noget mere herinde? Nej, jeg tænker, det er færdigt. Okay, skal vi så prøve at spille mod hinanden? Kan du godt? Jeg skal have et eller andet sådan... her, Ja, lige måske over. sådan her. Sådan med, vi kan se Kyler eller noget. Ja, sådan et billede af en kejl. Jeg ved ikke. Hvor blev den af? Der. Save. Mm. Jeg føler mig snydt. Nu skal han bedrage dig. Ja. Det er anden gang i den her uge. Ugen er faktisk kun lige begyndt. Her, K for Kyle. Save. Sådan der. Ja, Så det er et så kan Kyle-rum. man se det. Ja, så har vi Kyler. Okay. Nu hvor der er et... vi har et Kyle-rum, så synes jeg, skal vi prøve at spille mod hinanden. Kan du godt? Kom så, han opdager ikke, jeg snyder. Sådan der. Nå, nej. Yep. Nu prøver jeg. Ja. Mm. Det er meget sjovt. Okay, vi skal videre til næste rum. Ja. Vi skal lave sådan noget herinde. Jeg håber godt, det kunne for eksempel være, jeg ved ikke, måske en kæmpe stue eller et eller andet. Så lad os gøre det. Skal vi sidde og kigge på det? Jeg skal bare varme så. Hvad mere? Er der ikke En sofa og bord? bord måske. Jeg tror ikke, jeg har flere bord. Vi skal have sådan et sted, hvor man kan se fjernsyn. Her. Her. Ja. Og så den her. Og så hvor fanden er det henne? Hvad er det lort til tv? Jeg ved ikke, om man kan søge efter tingene. Kan man ikke det? Det burde man da kunne. Hvad er her tv? Kan man se X-Factor i stuen? Ser du X-Factor, Søren? Ikke lige sådan. Det havde jeg heller ikke gættet på, du havde. Hvad med mig? Nej. Der skal være støvsuger herinde. Med Google Eyes. Nå, jeg skal det.
er sådan en moderne selvkørende en. Mm. Måske lidt Lys skal vi spille her. Måske lidt for langt nede, egentlig. Ja. Lyser ikke mere end det der? Pis. Hvad mere skal være herinde? Bogreoler. Det er borgerhjulet måske. Det bliver sådan en helt biblioteksrum, det her. Ja, måske nogle tæpper. Eller modder. Jeg tror ikke, jeg har. Yep. Fuck. Pis. Lort. Dø. Sådan her. Skal være køkken heroppe. Det kan jeg godt. Det vil ikke være meget hyggeligt. Der er også 2 rum her. Okay, det er ikke oplagt, der er soveværelser heroppe. Jeg tænker også, det er fint, at her efter den soveværelse. Hvad mere i soveværelse? Det her. Mm. Og Spejl. sådan der. Skab, så man kan have sit tøj og stjæle andres tøj. Og et bord Du kan også. også have TV lige her. Her. Du siger noget. Har I flere tv'er? Nej. Jeg kan bare lægge sådan noget bare. TV. Så har de deres klamme strømper heroppe. Nej. Som bare ligger og flyder på gulvet. Ja. Der. Kan jeg ikke, når så skal det være oppe nu. Lige sådan under her. Og en gokkesok under sengen, det er oplagt. Mm. Ligesom din gokkesok og sådan. Og en heroppe, fordi at en har glemt sin strømpe. Okay, så jeg ved ikke om gokkesokken under sengen, den ligesom er hvid eller blevet hvid. Det må du vide, Søren. Det er jo, Ja. det er jo din sorte Ja, en. Og jeg tænker, at det skal fint ud. og den anden sorte en. Ja, så er der så hyggeligt. Soveværelse. Ja. Hvad er der mere, der skal laves? Altså køkkener. Ja. Jeg ved ikke, her, de kan en god bot herinde. Sådan der. Skal I hygge med den? Det er køkkenet. Vil det ikke være et meget fint køkken? Jo, det er vel det. Lys. Og mere lys. Mm. Og endnu mere lys. Nej, det, okay, ikke mere lys. Jeg både komme ud her. Nu må her. Og der. Ja. Jeg skal gerne ud der. Er du træt? Ja, jeg blev lidt træt. Mm. Og der blev lyst ud for. Ja. Og en vask til at skrælle kartoflerne. Mere vask. Hvad ellers? Har jeg ikke noget... Det ved jeg ikke, er det ja, her mad, som de har lavet.
sige køleskab. Det tror jeg ikke, jeg har. Man kunne farve den her hvid, og så lave det til køleskab. Men det kunne man også. Ligner det et køleskab? Jeg ligner et køleskab. Giver det køleskabs vibes. Jeg har altid Så kunne man synes... sådan en spisebord eller noget. Nå, jeg får satan der. Jeg har ikke flere sejbord. Mm. Og så må vi nøjes med dem her. Bare her, så man spiser. Ja. Den her etage bliver lidt fæsen. Kan man ikke bygge sådan... Herinde der er der toilet. Og badekar. Og... Selve toilettet. Nej, der var den der. Og jeg skal herind. Sådan der. Så er logoen. Ja. Og nu ved jeg, hvad der kan gøre det her rum mindre fæsent. Og hvad er det? Her. Ja, Minecraft gulv. Skal vi ikke gøre kælderen til et Minecraft rum? Jo, det tænker jeg. Det er jeg gulv måske. Ja, det er ikke meget fint. Ja. Og så bare væggene skal være... Hvorfor skal væggene være? Det kunne bare være sådan der, som det er nu. Det er ikke meget Den fint. hvid. Ja, sådan der. Hjælp lidt på det. Ja. Nå. Jeg skal bruge... blive ved med at trykke der. Jeg skal bruge sådan en her. Sådan der. Ja. Yeah. Meget fint. Ja. Hvem er herinde? Er det rodrum Ja. til alle de der ting, man ikke kommer af med? Jeg tror ret, det var været en stor rodrum. De her, de er seje. Det går så, hvis den har lås sådan... Ja. Og... Denne her. Oh shit, der er jeg har køkkenting. Køkken. Og... Ja. Den her. Ovenpå her. Ja. Jeg har noget mere køkkenting nok. Og der er ikke sådan en her, jo, her. Jamen, det er de bedre. Det bliver sådan et helt biblioteksrum. Ja, det kunne jo for eksempel være
et roderum over et biblioteksrum. Det er det hele, simpelthen. Mm. Hvor. Sådan der. Og bøger. Og denne her, der lyser en eller anden grund. Det er sådan et lampe i det. Mm. Sofa. Det ser godt ud. Ja, det er ikke fint nok. Jo, det er det. Folk har stadig mega mange ting. Det må kraften med. Det må vente. Så vi ikke tage ud på altanen og se hvad der er. Her, så kan man overnatte her. Lys. Og hvad mere? En stol. Stol. Jeg har bare ikke nyde udsigten. Jeg har fundet mere køkkenting. Køkken. Ja. Skal vi gå ned i kælderen og lave Minecraft-rum dernede? Skal vi se, Lad os gøre det. kan jeg lave ting om her, eller hvad? Fuck, det er kedeligt herude. Ej, det må vente. Her, vi går ned nu. Yep. Se her, så laver vi Minecraft-rum her med Mm. har jeg ikke andre nemlig. Jeg så det her var et gaming-rum måske. Jeg har ikke tingene til gamerum. Nå. Ja, den er nok meget fin her. Jeg ved bare ikke, om den skal være lidt mindre måske. Mm. Sådan der. Det er godt. Og så sådan der. Ser det ikke fedt ud? Ja. Ja, det gør det. Hvad har man så herinde i sådan en Minecraft-rum? Minecraft-ting. Jeg har ikke nogen Minecraft-ting. Ah. Kiste, det er lidt Minecraft-agtigt. Uha. Nu bliver jeg træt. Der er så mange flere ting, der skal sættes. Skal vi ikke sige, det er det her... Det er det for den her gang. Det var ting her. Og så... inden skal vi lige se garagen. Ja. Det her, det bliver nok det bedste rum. Det er ikke her, garagen. Jo.
Sådan der. Kom det. Ja, så kan vi have alle badgesene med. Mm. Og se, hans hus er ikke lige stort som mit hus. Okay. Skal vi tjekke det ud? Hans hus. Kan godt. Ja. Har vi ikke tjekket det en gang? Har vi det? Ja, jeg tror, du har tjekket det en ja, gang. okay. Den der hurtigere end andre biler, er den ikke? Ja, det er han. Jeg vil prøve at gå ind i den der bil, så tager vi lige et race, for jeg føler, at den er hurtigere. Klar, til ned. 3, 2, 1. Nu. Den er hurtigere. Det er meget sejt. Kan man ikke have... Nej, det kan man ikke. Det er meget sejt. Han var Ja. hans hus. Kan jeg komme ind? Sådan der. Ja, det ser godt ud. Så er kraftet med... Skal vi lige tjekke haven ud en gang? Der er intet. Prøv lige... Du kan ikke... Ja. Jeg tror, du havde noget i haven lige før. Det havde jeg også. Man kan bare ikke se, når man er herude. Åh. Og her skulle jeg hyggeligt. Ja, det er det. Skal vi egentlig lige, bare lige som det sidste, inden vi går, så sætte det i en party server, og så og så invitere gæster herind, og så se, hvad folk de synes om det. Det kunne godt prøve. Okay, så gør vi det. Mm. Jeg skal bare lige herind. Kom du med i bilen? Yep. Oh. Hvor er du henne? Ah. Det er ikke den her vej. Nej. Hvad fuck sker for den her server egentlig? Hvor mange store huse der er i den her server? Ja, det er utroligt. What? Nå, okay, du er her. Sådan her. Ja. Hvad fanden får de alt det der hen? Siden der kan jeg skabe det. Okay. Kan jeg sætte ting her? What, det kan jeg? Nice. Det skulle da meget sejt. Ja. Jeg blev inviteret til party. Ja, som dig. Jeg er taget til partyen. Hmm. Nej, det er sgu pænt. Hvad fanden er det der? Nå, nej, det var så den fest. Står min dør egentlig åben? Det ved jeg ikke, om det gør. Nej, lige når den er stadig åben. Du bare skulle sætte den åben, så kan folk fest herinde. Ja. Ved du hvad, jeg går... Little Big Planet. Fuck, hvor sejt. Hvad, jeg går lige derhen, og så... What? Okay, der er et kæmpe hus herovre. Ja. What? Det er sådan et slot.
de har sådan en kæmpe toilet. Og ja, det burde jeg lave, sådan toilet. Mm. Køkken. Men man burde inspirere sig af andre, de ved, hvad de laver. Men fuck det, jeg skal over til mit eget hus, og så fester vi derinde. Sådan der. Er du inde i huset? Ikke lige noget, jeg kommer. Er du så DJ? Ja, det skal jeg nok. Hvad kommer nu? Fuck er det? Der er en, der kommer i en... Hvad fanden er det? Det ved jeg ikke hvad. Yep, jeg er DJ. Sådan der. Skal jeg bare finde en? Ja, du sætter bare en sang på. Okay. Så venter vi bare på, at der kommer nogen. Ses. Jeg tænker, jeg vil lave en lille opdateringsvideo en dag. Jeg hvor tænker, det er en god idé. fået huset til så pænt ud og sådan noget, fordi lige nu er det bare lige sat nogle ting. Ja, det er en fin idé. Men vil du slutte videoen af, eller hvad skal du? Det skal jeg nok. Okay. Så. Ja. Jamen, jeg håber, I nydt den her video med os, der har renoveret huset her, og håber, I nydt det, vi har lavet, så I må have en god aften, og sov godt. Ses. Ses.